Sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg håber, jeg har haft en rigtig, rigtig skønner dag. Nu er det endelig blevet weekend, og Halloween ligger lige rundt om hjørnet. Og jeg har overhovedet ikke lavet en Halloween-video endnu. Og jeg ved, at jeres feed sikkert er også bombarderet med Halloween-looks. Men jeg tænkte også, jeg har personligt ikke selv set så mange danske YouTubere, der har lavet sådan Halloween-outfits. Og som I ved, så er jeg virkelig, virkelig god til mode. Det er min store passion. Rigtig god til mode. Og som I ved, så er Halloween også en chance for, at man kan klæde sig ud eller prøve nogle nye styles af, som man normalt ikke vil prøve til hverdag. Som vampyrlooket. For eksempelvis. Ja. Til Halloween, så er man jo mega skræmmende. Det kan man se så ulækkert ud som overhovedet muligt. I hvert fald herhjemme i Danmark. Og jeg kan ikke lide uhyggelige ting. Jeg er rigtig bange for alle ting, der er uhyggeligt. Og jeg ved, jeg ikke er den eneste. Hvordan kombinerer man outfits og Halloween, så det ikke bliver så skræmmende, mens der ikke er pisse fede kostymer? Kom og svar. Kom. Man går selvfølgelig bare ind hos Lululeving. Så velkommen til. De her kostymer, de kan bruges af alle, og de er rigtig nemme. Jeg tager udgangspunkt i farverne, så I har helt sikkert noget tøj derhjemme i den her farve, og så skal I bare gå all out. Det er rigtig nemt, alle kan være med på den, og jeg lover jer, de er skræmmende på deres helt egen specielle måde. Lad os bare komme i gang. Den allerførste farve, vi skal bruge, det er den blodige farve rød. Og her, der vil jeg vise looket, hvordan det bliver rød hætte. Se, hætte, det er det første. Det var en hætte, rød. Hætte, ja, så går vi videre. Så skal du bruge en kurv og nogle blomster, og når du bare er klar til ulven. Ej, hvor har du bare store smukke øjne. Det er mig, der er rød her, der. Næste look. I have a pen, I have an apple. Det var en dårlig del. Væk med pennen, væk med æblet. Vi bruger bare en ganske almindelig frugt. Vi har en frugt, vi har noget peber, og du er rød. Du er rød, peber, frugt. Sådan. På med peberen. De kan alle sammen se, du er en rød peberfrugt. Ej, hvor er det bare misundelig. Næste look er et skræmmende en af slagsen. Den indebærer nemlig død. Når nogen dør, så går vi i kirke for at bede for dem. Du er nemlig en rød bede. Dette er et alvorligt look af slagsen, og derfor skal du tage dit kors med. Kors. Husk den danske salmebog, så man rigtig kan se, hvor meget du beder. Du er jo den eneste rigtige rød bede. Næste look, det er grøn. Det her look går ud til den sofistikerede naturelsker. I ignorerer bare lige det, at det er en julehat. Okay, det er ikke et juletræ, nej. Du er grøn energi. Jeg er sikker på, at din fysiklærer er pærestolt. Au, jeg fik stød. Au. Næste look, gul. Dette look er til den moderne, der gerne vil ud og score en masse modeller. Først skal du bruge en hættetrøje. En masse accessories. På med dem. På med brillerne. Døb. Svarjolo. Du er gul, dreng. Åh, hvad så? Og på med panjen. Find din model. Hvor vil du gerne være min model? Jeg er din model. Ja, så skal du komme ind her. Så har man også sin model eller sådan nogle ting? Skal vi på dampe? Ja, det skal vi, hvis jeg gerne med dig. Tak, mor. Så er du fri nu. Tak. Så går jeg på dangle. Det sidste farve er blå, og det her er et best friend look. Tag din bedste ven, vær blå sammen. På med tænderne, du er Harald Blåtand, han er Bluetooth. Og til sammen er I bare den samme person. Swag, yodo. Ja, det smager også meget godt. Det var videoen for den her gang. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se med. Det var lidt anderledes. Det var lidt syg i hovedet måske endda også. Så det var fantastisk. Jeg håber, jeg så får en fantastisk Halloween. Og så bare husk at klæde jer ud, som det ikke godt tænker jeg at være. Livet skal ikke være så seriøst, og vi skal bare alle sammen have det fedt. Hvis så var det godt kunne lide den her video og gerne vil se flere ting af slagsen, så husk at trykke på like. Og ellers så kom ind og se en anden video. Jeg har sikkert lavet noget, der minder lidt om det her før. Det har jeg, desværre. Tusind tak, fordi I så med i den her video. I så pisse dejligt ud, og så ses vi forhåbentlig snart igen.